Halløj, og velkommen til. I dag er det simpelthen Fortnite's fødselsdag, eller jeg ved ikke, om det er i dag, men de der quests, de er kommet, som man kan se her. Man skal klare 1, 2, 3. Får man pickaxe, et backbling og en emoticon. Okay, jeg har faktisk ramt med, at emoticonet var det første, man fik. Sådan plejer det altid at være, så man skal klare det hele for at sådan, få det meste ud af det. Men man skal bare klare 2, men vi kan klare det hele. Hvor ser man henne? Det er så det. Her måske. Der, okay. Så vi skal danse foran kager. 4 gange. 4 forskellige kager. Og der er kager alle name locations, ligner det. Udover Boney. Mystisk. Nå. Så skal vi... Consume birthday cake. Different matches. Så der, det er ligesom det plejer. Der plejer at være sådan en kage. Og så er der sådan noget små stykker kage ved siden af, man kan tage, som giver skjold og HP. Dem skal man så gøre i 4 forskellige matches. Så skal man kaste med fødselsdagsgaver. Og det er bare det der item, man er mere vant til. Så ja, det må vi se på. Jeg har taget det her skin på i dag, fordi det var lige det eneste sådan fødselsdagstema-agtigt. Der kunne jeg bruge rabbet, men jeg har ikke noget fødselsdagsskin. Wait, jeg skal måske lige have et backbling på. Og pickaxe, kan jeg nu det? Okay. Oh wait. Det bliver etteren. Pickaxe. Cake, hvad hedder den? Den hedder ikke cake. Birth. Den der. Kæmpe stor kage. Ja, ja, noget perfekt timing. Og fødselsdagsbussen, let's go! Nå, vi skal danse forskellige kager, og husk at tage noget kage også. Og hvis jeg husker rigtigt, så ret til vores sidste gang, så var kagen inde i dette hus. Den er ikke inde i huset, den er bag huset. Vi skal danse. Wait. Kan vi ikke danse? Wait. Hvad skulle man? Man giver 10 per. Oh, der er en der. Jeg skal lige gennem til ham. Du må godt, godt tage... Jeg bare tage noget kagen. Hvis han giver. Er det nære af? Ja, det var det. Okay, så... Jeg hørte også lige en big chest, så må jeg lige tage noget kage bagefter. Hvis han giver. Er det nære af? Ja, det var det. Okay, så jeg hørte også lige en big chest, så må jeg lige tage noget kage bagefter. Eller burde jeg bare tage kage med det? Jeg tager kage med det samme. Vi skulle ikke danse. Man skulle i hvert fald consume cake, så meget ved jeg. Dans! Den er ikke talt. Det kan også være, at man bare skal rundt og se til gaver. Men jeg forstår stadig ikke, er den her bare bugt, eller hvad? Prøv lige noget. Fordi det var hernede, den... Men det mangler en kist. Det var her, den var sidste år. Virker heller ikke. Okay, så fucker den bare. Den virker. Okay, så den... Det var lidt toxic dans. Den... Okay, så... Ej! Jeg gør ingenting. Jeg skal bare videre. Okay, så den virker. Så den virker bare i weeping. Den er heller ikke markeret. Men der er jo en kage. Det giver jo ingen mening. Hvor er kagen? Den er lige der. Det var 2. Kan jeg nå til cat violation? Det kan jeg jo nok egentlig godt. 2-3. Jeg tror stadig ikke, hvorfor den i weeping virker. Det giver ingen mening. Lazy. Åh, der. Men det er det. Som du fanget i en strøm. Han har også bare en grå shotgun. Den er lige lootet lidt bedre. Mange tak. Ved du hvad, det sætter jeg stor pris på. Det er altså bare det fedeste adder i verden at få det der. Super. Så mangler jeg ikke det kompere. Jeg ramte bilen. Men okay. Fair nok. Ja. Det tager vi med. Au! Jeg gør lidt det launchpad også. Nej, det var ikke launchpad. Nå. Nå, easy third party, I guess. Nope, don't. No, oh, oh. Så tag mig. Nej! Ja, det er ligesom da jeg spiller den der challenge, den der, den fucker en konstant. Altså den er så strong.
Oh my god. Nå, okay. Jeg skal... Jeg kan mærke, at jeg tror mig selv, at jeg skal prøve at få fat i det. Den gang, der fokuserer jeg lige på at få de der kager. Åh, den er irriterende. Jeg kan kunne lige nå at lawn, så han ikke kunne nå mig. Men så lige der så hopper på lawn, så rammer han mig. Det er lidt uheldigt. Equip. Den virker lidt... Lidt mindre end den anden, måske. Eller så... Eller ikke. Den ser lidt tyndere ud. Men det er da en meget tid pick-ace, tænker jeg. Lidt bedre end den anden. Lidt mindre virker det til. Jeg er lidt tyndere i det. Så det er ikke dumt. Så skal jeg bare lige have backblinket. Emoten ting der, den er jeg lidt ligeglad med. Men jeg kan lige så godt få den unlocked alligevel. Jeg ved ikke, om det giver XP. Det gør det nok ikke, jeg tjener det. De har skrevet Fortnite. De er godt klar over, at man ikke får så meget XP ved at spille Battle Royale. Man får det mest ved at spille Creative. Hvis jeg ikke vidste det, så hvis man er i Creative. En time og kvarter hver dag, så får du 125.000 XP. Sådan over 5 gange hver kvarter. Ja, max 5 gange. Hvilket er, jeg har fået det meste af mit XP. Sammen med de der punch cards. Og så var der noget med at kunne få rigtig meget XP i de der imposter game modes. Men jeg spillede lige kort, jeg tror jeg fik 2 levels ved det eller sådan noget. Men det tog så lang tid, det var kedeligt. Det er de så nerfed imellem sådan, så det er ikke så godt mere. Men jeg er godt klar over, at man får ikke så meget i... Hvad laver jeg? Er der noget kage her? Der er ikke så meget i Battle Royale, og det vil de fikse til næste update. Snakker de om. Ja, det når jeg ikke. Der er allerede 5 mand eller andet på det der. Super. Der er en der. Har du et våben? Selvfølgelig har du det. Jeg er en good guy. Altså, jeg var ikke en good guy, så det er også fair nok, hvis han ikke var. Han er en good guy. Ellers så vidste han ikke, der var en kage. Jeg tager altså lige nok... lige til at få fuld. Han der. Jeg skal have en quest. Bip, bip. Wait, den er faktisk lige spawnet nu. Wait a minute. Han har ikke mappet lige før. Så tager jeg den. Så kan jeg være irriterende. Der er ikke noget counter rigtigt. Bare find nogle flere gaver. Gaver, gaver, gaver. Jeg tror kun det er som floor loot dog. Jeg mener ikke man kan få dem i kister. Den lyder så mærkeligt når man slår med den. Det er meget slimet. Det var ikke det andet til. Det er alt, alt går som planlagt her, by the way. Bare hvis du er i tvivl. Alt. Det var træls, at vi ikke satte de der på de forkerte vægge. Det fucker mig lidt, for så havde jeg lige pludselig flere. oh my god. Okay, det her game, der prøver vi noget jeg ikke har prøvet før. Vi lader være med at tage dumme beslutninger. Kæft, det er smart. Ny og forbedret kønne. Nej, jeg tror heller ikke på den. Nej, det gør jeg forstået. Det gør jeg heller ikke selv. Fedt blum. Jamen altså, hvorfor er det en med en shotgun der? Giv mig nogle flere gaver at spille. Jeg har kun fundet én. Og det, der fik jeg sådan en guldkomp. Guldpomp. Og det var en god gave. Men... Hold lige nogle flere. Og så mener jeg, behøver jeg kun klare 2 af challenges. Fordi den der emoticon, den er lidt ligegyldigt. Men jeg har et eller andet med, at når der er challenges, så skal jeg klare dem. Også selv den gang, hvor jeg var i level 100 sidst. De der legendary, dem droppede... Eller ikke level 200. De der legendary, dem droppede jeg, fordi der skulle man så meget. En af dem skulle bruge 50.000 guld. Altså, det var en, der gjorde. Men alle de der epic, som man sådan godt kan klare. Dem, ja, jeg havde et eller andet afhængighed af, at jeg skulle klare dem. Og sådan har jeg altid haft. Så er det en smiley? Eller et trist ansigt? Bip. Og det hele. Jeg lige skulle tage den der. Jeg kan også gemme 2 stykker, så tage det her. Så de kommer ind forbi. Lige være en good boy.
spiller kan godt lide mig i dag. Godt. Meget godt. Men gaver. Spil. Gaver. Så havde det været en gave, så var meget bedre. Men altså, spawner de der venom ting nu først, når den første zone lukker eller hvad? Det plejer da at være her nu. Men nu bare det. Nej! Wait an. Fuck. Big damage. Lidt mere damage. Lige lidt. Men rip lama. Det kan også være, at de er spawnet i det game, jeg har bare ikke set det. Altså, et game uden dem vil ikke gøre mig noget. Det kunne jeg faktisk godt bruge. Det lyder sgu lidt mærke. Hvor fanden er du? Nå. Så får jeg da dig en masse. Jeg kan lige have den der. Jeg kan ikke få fat i. Nej, det var ikke ham. Eller ej, det var ikke ham. Hvorfor rammer det der mig? Den er spawnet nu. What? Den spawner tilfældig zone. Wait, okay. Kan jeg nå få fat i den? Det ville være rigtig lækker. Wait a minute. Challenge. Det kan man sætte. Det kan man godt. Yep. Nej! Jeg fucker op hele tiden. Jeg kan ikke have et klo. Altså, ja. Yeah. Jeg tænker, at han er low, men det er jo så fall damage. Det er jo ikke hvid damage. Eller det er hvid damage. Det betyder ikke, at han er low. Det var lige. Jeg ved ikke, hvad jeg tænker. Jeg tænker. Jeg ikke undskyld, ikke? Jeg laver bare fucking... Wait, jeg skal have backlinge på nu. Holy shit, jeg er stupid. Nå. Equip. Passer måske også lidt bedre. I guess. Jo, lidt. Kæft, det er smukke granater, egentlig. Jeg ramte alt med de næste. Oh. Hey, dommer. Nu. Igen skyder min shotgun ikke. Jeg forstår ikke, hvordan bilen ikke ramte ham. Galt, de er også kommet langt på tur her nu. Jeg kan vide, hvad de så sker. Min gave. Vi kaster den lige om på den her. Bare lidt mere. Så kan jeg se mere. Ej. Masser af damage, hun kommer igennem. Det er super fortjent, men altså.
Oh, okay, super. Det virker ikke ligesom jeg planlagt. Jeg kan ikke lige sætte den. Det er lidt træls. Kom nu, jeg vil godt lige have solo ind. Så godt lige bruge. Så don't choke. Pisse farligt det her gang i her. Nej, han ramte den her. fuck, det er ufortjent. Ham den ene har en fucking gamer og fucking stacked, og så han åbenbart one-pumpede ham den ene, og så kommer jeg bare lige over og i joinker. Og så, oh my god. Ej, ved du hvad, det er ikke ufortjent. Det er pisse fortjent. Det er skide godt. Kæft, det er dejligt. Det er sådan en winch, jeg får. Det er sådan noget der. Jeg havde ikke regnet med, at jeg skulle vinde, fordi han hoppede på den der. Det er fandme uheldigt. Men også det er sjovt. Jeg kan godt lide det. Vi forklarer det meste. Jeg fandt godt nok ikke så mange af de gaver der. Synes jeg ikke. Så jeg mangler stadigvæk. Jeg finder en af de her gaver. Nå, ja, jeg mangler. Det er ikke den, står. Den står. Ja, men jeg mangler stadig en. Og de er åbenbart meget rare. Jeg havde tænkt mig, at jeg ville lave sådan en challenge, for jeg kunne få loot for dem. Men jeg har spillet 5 games, 6 games. Jeg har stået og spawnet på gang. Men jeg har ikke set mere end 3. Jeg har set nogle enkelte, der er blevet kastet. Men det er heller ikke mange. Så det kan godt være, at hvis I tager spawn rate op i løbet, så kan det godt være, at gøre det. Ellers så kan det godt være, at lade være. Jeg har også lavet den før for lang tid siden. Du må se på det. Men hvis du kunne lide den her video, så mark en like og abonner på kanalen, så det er så kæmpe stor pris på. Og så må jeg have en god weekend. Bye bye. Jeg kom i tanke om, at det her det kommer nok op søndag. Så glem det med weekend. Hvor vi havde en god weekend. Ja, godt. Hej.